Da vi i sommer havde købt vores nye hus, og vi havde brug for hjælp til renovering, tog vi fat i RS Tømmer. De har hjulpet os med nye gulve, gulvvarme, maling, dørkarmene skulle shines op, og så en renovering af vores badeværelse. Vi fik anbefalet Rasmus og teamet af flere i vores netværk. De har alle været utrolig glade for resultatet, lagde vægt på, at kvaliteten var i orden, finish var i orden. Det var virkelig den ting, der gjorde vi valgte, fordi de alle sammen sagde, det spiller bare. Vi har haft en mega god mavefornemmelse fra start til slut. Vi har følt os utroligt trygge i hele processen. Vi har fået god rådgivning og god sparring, om det har været valg af farver i forskellige rum, hvad der passer til gulvet, til lister, vi skulle have oppe på væggen, til materialevalg. Der har virkelig været god sparring for alle håndværkere, og lige pludselig finder man ud af, at man skal til at have en holdning til, hvilken fuge, hvilken farve, hvilken størrelse, og der har vi fået super god sparring. Det har været en nem proces, fordi vi egentlig bare har skulle tage beslutningerne, og Rasmus har stået for alt andet. Vi kan virkelig anbefale Rasmus og hans team til alle, som går op i kvalitet, rådgivning, sparring, som gerne vil føle sig trygge i hele processen. De holder, hvad de lover, og det har virkelig været vigtigt for os.